velkommen til den her video. I dag skal vi lave squishies. Jeg har allerede lavet den her Netto-hund fra Netto, og jeg har brugt mascara og eyeliner og alt muligt. Så det er meget godt. I dag skal vi lave en pandabund, og det er simpelthen det her, vi bruger til det. I må se, det er rimelig squishy, ikke? Ja, så det er det, jeg skal bruge. Så jeg vender bare tilbage, når jeg har lavet den, så hej hej! Som med, og jeg håber selvfølgelig, at vi går ned, subscribe og abonner, og så ses vi bare igen en anden gang. Hej hej!